Min ærlige mening om glukosen. Bliv lige et øjeblik. Blodsukkertoppe. Svingende blodtryk og vægt, der hænger ved 3 sider af den samme balance. Keywords: sugar spikes, hypertension, weight. Glukosen støtter med at regulere blodtrykket, udligne blodsukkeret og fremme en sund vægt for mere stabil energi. Uden rutine sætter tallene sig. En enkelt plan i dag gør de næste måneder lettere. Glukosen, en 3-dobbelt virkende formel til blodtryk, blodsukker og vægtkontrol, baseret på udvalgte planteekstrakter. Ingen quick fix. En plantebaseret gradvis tilgang uden aggressiv stimulanser. Morbærblad, berberin, enebær, bittermelon, ingefær, kanel. Sammen støtter de insulinfølsomhed og en balanceret lipidprofil. Tænk på stofskiftets dirigent. Mere harmonisk samspil, færre udsving. Samme tid hver dag med et måltid. Noter blodtryk og blodsukker, sammenlign uge for uge. Brugere fortæller om hverdagsvenlig tracking og mere regelmæssige målinger. Det afgørende er at holde fast i rutinen. Målet en mere stabil trend over uger, mere forudsigelige værdier og mærkbar velvære. Jeg har prøvet alt. Forskellen er rutinen, disciplin, regelmæssig indtagelse og målingssporing for klarere beslutning. Hvis jeg mærker noget, lyt til kroppen. Stop ved ubehag og søg lægefagligt råd. Jeg er i behandling. Lægens vurdering har prioritet. Tjek interaktioner, før du tilføjer et kosttilskud. Bestil kun via det officielle link. Kontrol og plombering, etiket og brugsvejledning ved modtagelse. Momentum tæller. Forankr rutinen i dag, mens motivationen er der. Produkttilgængelighed kan ændre sig. Kort sagt, 3-dobbelt virkning, plantebaserede ingredienser, enkel rutine, målbar tracking. Klik på det officielle link og begynd i dag.